Hej, mit navn er Martin Wolf, og vi er lige blevet færdige med den første konkurrence til Orange Festival. Der har fundet en vinder på den, der havde inviteret flest, og hun er blevet fundet. Desværre så kan man ikke selv vinde de her billetter. Jeg vil ellers rigtig gerne have været i biffen. Men hun har vundet 2 biografbilletter og en DVD og en Orange Festival plus gratis entré. Det kan du også vinde, fordi vi sætter bare næste konkurrence i gang med det samme. Det du gør, det er, at du inviterer alle dine venner til Orange Festival-gruppen, eller begivenheden, helst begivenheden faktisk. Ja. Og det du så gør, det er, at du skriver nede under den her video, lige dernede, hvor mange du har inviteret. Det kan vores admin så se. Og er du den, der har inviteret flest, så får du også 2 biografbilletter, en DVD og en Orange Festival-pose. Jamen, god fornøjelse.